Kom med dit glas, Willy. I dag der får du sgu bare det her, det er friskpakket appelsinjuice fra grønthandlerne af. Og der er ikke vodka i, min mand. Nyt år, ny dag, nye tider. Nej, nu skal vi ikke snakke mere om det nye år, fordi vi er jo langt fremme nu. I dag skal vi lave en spicy tuna sandwich. Har man været på Joe and the Juice, så håber jeg ikke, vi bliver savsøgt nu. Men det er jo sådan en ting, som de laver. Nu laver jeg en på en anden måde, som er heroppe. Jeg ved ikke, hvor den anden er henne. Det er jo alt efter, hvad man er til. Der er en ting, der ikke er i den her, og det kan jeg lige så godt sige med det samme. Så kan I jo skip, hvis I ikke er. Der er ingen avocadoer i. Så jeg regner med, at man vil udlede CO2 på de der små frugter der næsten altid er rådne eller ikke er moden nok. Så kan man jo komme det i til sidst, hvis man har lyst. Når folk laver en tunsandwich, så bruger man altid dåsetun. Det kan man gøre, men jeg vil godt lige prøve. I dag der prøver vi lige at lave sådan en med frisk tun, fordi at, der er ikke noget bedre end lige lidt fresh tun. Jeg gør noget, som nogen vil anse som blasfemisk, og det er, jeg tager til at starte med her. Jeg skal ikke have tunen i rå, men jeg skal heller ikke have den stik som en tun her. Jeg skal have den sådan, at den er i nogle tynde skiver, hvor den lige sådan er stik på begge sider, så den ikke bliver sådan rå. Eller kan du følge mig? Så det jeg gør, Basse, det er, at jeg skærer simpelthen ned igennem tunen her. Og der er 100% nogen, der bliver sure på mig nu. Men that's life when you're cooking. If det er intenst. Nogenlunde samme tykkelse. Hele vejen ned. Og der kan man, det er også sådan en igen. Gør vi det igen, hvis vi tænker på resterne. Har man rester fra dagen før, altså en bøf som en lynstik, så kan man stadig skære den ud. Og så det, jeg gerne lige vil have, jeg vil bare lige have, at den får på det her. Simpelthen. Skru lige op for panden. Simpelthen bare lige, så den får. Ligesom når man steger en bøf ind, så den bliver stik på begge sider, men stadig er bare lige en my rød ind i midten. Det kræver sin mand. Det er en opgave. Men jeg tror, hvis der er nogen, der kan vil, så er det dig og mig. For ellers, så går det sgu nok. De skal godt nok ikke have længes. Ej, det ved jeg da godt. Prøv at se der. Allerede nu, så begynder den her. Ja, lige lidt. Får lige. Det er sådan, at jeg forestiller mig, det er at stege kobekød. Okay. Så det er simpelthen en, der står hver dag til juice? Hver dag. Hver dag. Til høj tekno, ja. Og det er vigtigt. Det står jo i ansættelsespapirerne, at man skal være glad for høj tekno, hvis man skal ansættes derinde. Og det når jo ikke sådan, prøv at se det, der vil. Det er sådan, vi vil have det. Og det er simpelthen for at sandwichen ikke bliver for kvalm, altså for rå. Godt, så er faktisk styr på det, vil. Så skal vi ikke bruge det mere. Skal jeg bruge en margarineskål? Nej, tager vi det til sidst. Alt for nok, vi gør. Så skal jeg bruge en margarineskål. Jeg skal bruge en til. Fordi vi skal lave en hot and spicy mix her. Og jeg forstår ikke, hvorfor alle mine margarineskål er lyserøde. Jeg har aldrig selv købt en margarineskål, men det er folk, der giver mig. Jeg ved ikke, hvor fanden de skal være lyserøde. Nå, ikke mere snak om det. Vi laver den på æg. Æg og tun, det er jo også en klassiker. Der har jeg selvfølgelig snydt. Vildt, fordi vi bliver klogere og klogere. Jeg kogte et æg i går. Nu vil vi se, om det er kogt nok. Og ikke noget TikTok-trick her, vi piller det bare. Ja, det virkede. Det virkede altså. Det var bare dig, der ikke har kogt æg eller noget. Piller det lige, Basse. Prøv at hvis jeg ikke... Det mener du simpelthen ikke, mand. Nå, piller lige, så kigger vi lige. Helvede, Jacob, du kan ikke engang koge et æg, mand. Hvad sker der for, at vi to, vi ikke kan koge æg? Nu bliver det en lille ting. Sidst er det dig. Nej, jeg tror den her. Det er flot, det der æg. Ja, det er flot. Det skal være hårdkogt. Hvis der er noget, jeg kan kaste op over dig, så er det ikke videre. Ikke videre i dag. Jeg er simpelthen ved at kaste op. Nå, det er fint det her. Det er lidt blødkogt. Det sker der ikke noget ved. Det vi bare skal. Vi skal bare have skåret det her ud. Vi skal simpelthen bare have det most. Det er perfekt kogt det her, ikke mand? Hæft, mand. Ikke for tyndt og heller ikke for tykt. Fedt. Så skal vi have en lille smule. Cornichoner i. Små micropenis agurker her. Bare lige et par stykker. Det er ikke så stor en toast, vi laver. Nej, vi skal heller ikke lave en toast. Det bliver ikke så stor en sandwich. Skærer jeg også bare lige ud i sådan mindre stykker her. Lige mose lidt. Alt efter hvad man vil. Hvor vil man hen i livet? Over i. Tag en lille smule, fordi det er en spicy. En lille smule chili. Jeg har smagt på den. Tror jeg ikke på. Den er ikke stærk, den her. Den er ikke stærk. Det er en rød peber, det her. Ja, en rød peber. Og der er lige lidt. Der er tilstedeværelse. Åh, rød chili. Har du lagt mærke til, at der er sådan en bip-lyd? Kom derfor. Så skal vi have lidt. Sådan der. Kabers. Rind af. Så moser vi også lige en lille smule her. Åh, det er godt. Yes, baby. Godt, hvad har vi så? Kabers, chili. Micropenis, agurker og skal vi have noget mayonnaise. Og vi skal have noget sriracha. Baby. Så skal vi have noget salt og noget peber. Salt. Peber. Og jeg bruger jo Qubi, fordi det er the best mayonnaise on earth.
Man kan lave sin egen. Kommer vi lidt chinoacha i, og det der, hvor chilien også lige kommer ind. Så det må godt være lidt sådan, sådan der. Åh, vildt. Hvis man da bare kunne lade sig være i fred. Så skal vi have en lille ske. Og så skal det her bare nænsomt vendes rundt ved sådan en lille æggesalat. Og så kan man spørge sig selv, skulle vi have brugt et æg mere? Ja, det skulle vi nok, men altså, det kunne vi jo ikke vide. Der kom den. Sådan der vildt, så har vi sådan en lille... Okay, nu laver vi en lille sandwich. Så stiller jeg lige apparatet klar, Basse, fordi der er én ting, jeg er. Og det er, jeg er god til at give gaver i julegaver til mit personale. Og nogen af personalet, de har fået noget andet. Men jeg har købt til mig selv. Nej, de fik sgu lige en omgang kaninihjern, nogle af dem. Og jeg glæder mig til det studie vildt. Panini! Panini! Fedt. Det er første gang, jeg bruger det vildt. Ah, jeg har snydt mig til en lille en her i... Nå, hvad hedder det? Så skal vi have, ud over det, I tænker nok, hvor er vi på vej hen, Jakob? Vi er på vej derhen, hvor vi skal. En lille smule olie. En lille smule rødvins ægge eller æblesalat ægge. Bare lige en lille drys. Og vi skal have... En lille klat. De er mange her i sennep. De er sjunge. Og det er altså bare en lille klat. Ej, hvor er du bedte. Salt. Citron. Og baby remains. Eller den form for salat, man har lyst til. Så lige brugt en mindre bøt her. Hvad siger du? Vender vi lige den her lille vinaigrette. Tager vi lige en lille smule af de her baby remains. Vender i. Bare lige, så de lige får sådan en lille opblomstring her. Fedt, mand. Og hvad tog det? Det tog en gang 10 minutter, og nu er vi klar til at bygge, hvad jeg vil kalde for the spicy tuna sandwich of the world. We are the world. Der køber man jo det brød, man har lyst til, men jeg har købt sådan et panini her. Så laver man, så kommer man på her, og så den her ovenpå. Nej, vi skal prøve at se, om vi kan skære det her over. Det ved jeg sgu ikke, om jeg kan. Den er for tynd. Har du ikke prøvet den endnu? Så skub. Ja, nej. Ej, hvor er det blødt, det her. Ej, det kan næsten ikke lade sig gøre. Alt kan lade sig gøre. Hvor der vilje er der vej til Rom. Så tager vi bygge op her. Vores lille saladas. Saladas mulioche. Spicy chip. Vi skal have et større bord. Først tager vi lige det her. Så lige er vendt i en god vinaigrette her. Så tager vi det på der. Sådan der. Bum, bum. Og så er det nu. Hvis man er en af dem, der sidder derinde og læser en bog en gang imellem, så kan man lige smide nogle... hvad hedder det? Avocadoer på. Jeg kan godt lide, at den lige får lidt syltet løg. Lidt salty løg. Så kommer der lige her pieces of tuna. Og der skal man altså ikke holde igen med noget som helst, når det nu er, man har det. Peber. Og så kommer vi her på toppen. Hvor spicy. Cornichons, kapers og æg og en lille smule chili. Æggesalat. Og du kan godt se vildt. Hvis du spørger mig, ikke? Så er der altså ikke nok. Kæft, mand. On fire. Du kunne være arbejde på den anden side. Ja. Det her, det er sådan, skal jeg lige have en frokost. Så kan jeg godt finde på lige at lave den her. Og så, der kommer spy. Så skal man passe på, at låget ikke kører af. Så skal den bare lige varmes. Man kan godt være en gris og smide noget ost i, men det synes jeg ikke, den behøver. Så det godt ud, eller hvad sker der? Kæft, panini, det er fedt, mand. Man skal passe på med panini, fordi at når der er mayo i, og det bliver varmt, så kan det godt nogle gange være lidt med grease. Og ikke for meget, heller ikke for let. Det er sådan den der, den menneskelige balance, vi alle leder efter. Det er det, man skal lave, når man laver den her spicy tuna sandwich. Har du nogensinde fået sådan tun og rejer? Og kæft, æg og tun. Har du ikke det? Altså, mennesker ikke. Den er perfekt. Eller hvad? Skal den have lidt mere? Ej, den kan godt få lidt mere. Giver den lidt mere. Skål, mand. Prøv at se, man kan godt lave to ud af det der, ud af den tunbøf. Jamen, den er sgu rød nok i midten, dog. Så får den ikke mere end. Au, for helvede, mand. Nej, hvor gør du nas. Spicy tuna egg sandwich her. Så kan du bare... Hvad så, pøbs? Hvad er klar, unger? Hvad så, mand? Hvor er den tjekno, vi snakkede om? Den er varm, mand. Nej. Ej, hvor er den varm. Jeg er så glad for den rulle. Kommer til at være ved mig mange uger.
Jamen, hvorfor skal jeg også skære den over, altså? Men det er sådan, det gør man. Efter når det er så rigtigt. Hvad? Bas mand. Ikke. Ikke tuna. Hvad, kan du følge mig? Dejlig lækker. Salat der. Nu tager jeg et bid af den vildt. Den er brandvarm. Smager godt. Godt at være stærkere. For lige at køre noget cigaret i. Det gør vi lige. Ah, nu kommer det. Den kommer snigende nu. Det er en af de der dårlige brænder der. Hvad hedder det? Ja, det er sgu godt nok, det her vildt. Prøv at se det her. Det vil være mere og mere over sådan noget greasy noget. Det er lækkert. Kraft det med igen, vildt. Nu skal vi have en gin and tonic.